Bombe har jo givet mig rigtig mange udfordringer i forhold til at få min hverdag til at hænge sammen. Men heldigvis med tiden har vi jo fået mange gode løsninger, som gør, at jeg jo kan være med og kan få min hverdag til at fungere. Mine udfordringer i hverdagen er jo helt klart, at jeg hele tiden skal lægge begrænsninger på mig selv, så jeg ikke når at bruge al min energi på én gang. Det er svært helt at forstå, at jeg ikke kan det, jeg vil. Til tider så klarer jeg det virkelig flot. Andre gange så kan jeg blive helt deprimeret og ked af det over, at jeg ikke kan det, jeg vil. Jeg synes, det er sindssygt anstrengende at bede om hjælp hele tiden. Når jeg synes, det er aller værst, der har mange negative tanker om mig selv og om jeg er tilstrækkelig som mor, og fordi jeg ligger der på sofaen og igen er syg og ikke kan tage mig af dem, altså, så hjælper det mig rigtig meget at tale med min mand, men også især mine søstre. Jeg synes, mine søstre er rigtig gode at tale med om de her situationer. Også min raske søster er ligesom også god til at sige til mig, jamen Mathilde, det er jo noget, alle mødre går igennem. Det tænker jeg jo også, at jeg ikke er tilstrækkelig til tider. Altså, det er jo ikke noget, der kun gælder dig. Altså, du skylder også skylden på din sygdom, men andre mennesker, som har drøntravlt med arbejde og alle mulige projekter, de skal igennem, fordi de lever helt almindeligt liv og skal nå helt vildt meget, de føler sig jo heller ikke tilstrækkelige og føler heller ikke, at de er gode nok til tider. Så det hjælper meget at tale med andre, synes jeg. Vi har valgt at bo på et landsted og flytte naturen hen til mig. Altså, jeg er et naturmenneske og vil rigtig gerne komme ud i naturen, men har lidt svært ved det. Så nu har vi valgt at bo et sted, hvor så snart jeg kommer ud fra døren, så er jeg allerede i naturen. Og det er jo det er virkelig til stor glæde for hele familien. Min mand har lavet højbed til mig i fødselsgave, så jeg også kan være med til at dyrke grøntsager. Fordi hvis det skal foregå ned ved jorden, så vil jeg sætte mig ned og lave noget, men jeg har svært ved at komme op igen, og det er jo lidt begrænset, hvad jeg får lavet. Men nu kan jeg sådan selv dyrke nogle grøntsager. Jeg kan selv passe det. Og det er jo fuldstændig fantastisk. Min sofa er jo også højere end almindelige sofaer, så jeg nemmere kan komme op. Jeg bruger gribetanger, når jeg skal forsøge at rydde op efter ungerne. Det er også en lille ting, men en kæmpe stor hjælp. Toiletforhøjer, det er sådan en lille ting, som man tænker er helt ubetydelig. Men det viser sig jo så, når man kommer hjem til andre, at det er faktisk ikke ubetydeligt. Hvis ikke jeg tager de pauser, jeg har brug for i løbet af en dag, så ender jeg på sofaen. Og så ender det med muskelsmerter, rygsmerter og hovedpiner. Så det er virkelig alfa og omega, at jeg tager de pauser, jeg har brug for. For ellers så kan jeg ikke være der som kone eller mor, eller være der for mig selv, for den sags skyld. Det er noget, jeg har lært, og jeg faktisk er blevet ret god til. Jeg har næsten aldrig hovedpine længere. Et godt råd fra mig til andre pumpepatienter, det er helt sikkert, at man skal gøre, hvad man har lyst til, mens man kan det. Altså, det er jo nummer et. Fordi, altså, det, vi ved ikke, hvad fremtiden bringer, og så er vi jo bare nødt til at udleve vores drømme nu. Og så er det jo også bare et godt råd, at vi skal passe på os selv. Vi skal ikke presse os selv for hårdt. Vi skal acceptere situationen og få det bedste ud af den.